sammen, og rigtig hjertelig velkommen tilbage på min kanal. Og hjertelig velkommen til denne her video. Den kommer til at handle om, det bliver sådan en blanding af sådan lidt, min Rider by Horse, min RBH samling. Mit Rider by Horse udstyr er jo mit yndlingsudstyr. Ja, men jeg synes bare, vi skal starte. Og det første, det er mit Blue Steel dressur underlag med den store plade på. Ja, Blue Steel farve. Og så er det størrelse 17. Det er alt mit underlag, fordi jeg bruger 17. Så har jeg det samme Blue Steel i spray, også med en stor plade. Det er mit første Rider by Horse underlag, jeg har købt. Men det er faktisk rigtig flot alligevel. Det holder godt, så nu mærker jeg også, der er rigtig godt lide, for jeg synes, det holder rigtig godt. Og det næste, jeg er ikke sikker på farven. I skal ikke, hvis I sådan tænker, den farve jeg godt tænke mig, så skal I høre på, hvad jeg siger, fordi jeg er lidt i tvivl om, det er den farve. Men jeg tror det. Det er det her dressur underlag. Også med pladen. Og jeg tror, det hedder Light Grey. Jeg er ikke helt sikker. Men jeg tror, det gør, fordi det ligner den farve. Og så er der sådan et, det købte jeg brugt. Hvad står der? Agroland. Jeg ved ikke, om man siger det på engelsk, sådan Agroland eller Agroland. Agroland? Jeg tror, det er så, man siger det. Agroland. Alt til dyr, og jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, det er en butik, der står hernede. Men det gør ikke så meget for mig, for det er ikke noget, jeg sådan ligesom skal vise frem. Det er bare, jeg skal bare have det til at ride med. Så, ja. Og det her, det er nogle af de nye ting, jeg har købt. For resten til min Blue Steel, der har jeg huden til. Jeg kan ikke finde den, men jeg har en hud til. Og så har jeg lige solgt gamasherne, fordi jeg havde gamasherne også, men jeg kan ikke bruge dressurgamasher på Svalle, fordi han får sår på bagbenene af dem, og så har han sagt uden på det ene forben, så jeg kan ikke bruge lange gamasher på. Så jeg har også huden til det sæt. Og det nye, jeg har købt, det er det her. Jeg ved ikke, om jeg kan se det, fordi jeg holder det bare sådan op for mit ansigt. Men det er et Pesto Green dressurunderlag, også med plade. Jeg køber dem alle sammen med plade, fordi jeg kan bedst lide dem med plade. Men det er det nye, jeg har købt. Og det har jeg også. Det her. Det har jeg så glemt med hjem fra i går, da jeg sprang. Obelix. Sov. Dæk, du kan ikke sidde her. Dæk, sit. Stop. Nej, du kan ikke give bordet. Stop. Det her, det har jeg. Det kan jeg ikke godt, når du sidder og kigger sådan der på mig. Det her, det har jeg også i springudgave. Det er så ude på Svalle, fordi jeg... Nej, du skal ikke have dem. Obelix, man kan se i hovedet. Gå ned. Gå ned. Kom. Ned. Sit. Sit. Godt. Det her, det har jeg også i springudgaven. Det ligger ude hos Skvalle, fordi jeg sprang med det i går, så jeg glemte at tage med hjem. Jeg købte også en hud, men den er selvfølgelig i størrelse på. For det har jeg glemt at tjekke. Jeg har glemt at tjekke, hvor størrelse den var, så jeg kom til... Obelix, du larmer rigtig meget, når du skal ligge dernede. Jeg glemte at tjekke, hvad størrelse den var, så jeg kom til at købe en hud i størrelse kop, og den er jo Obelix. Jeg kom til at købe en hud i størrelse kop, og den er jo for lille. Altså, det er lige før, at størrelse fuld er for lille til Skvalle. Så den her, den skal jeg sælge, og så skal jeg så købe en som Obelix. Ej, jeg lukker ham lige. Du snorker for meget. Det her, den her hud, den skal jeg have solgt, og så skal jeg købe en i størrelse fuld, så jeg har huden til os. Og et andet, det er også et af mine nye. Det er jeg også rigtig glad for. Jeg er glad for alle mine ting. Det er et Modern Mint med det er Black Edition, så pladen den er sort, og så har det sådan en sort pibe. Jeg har ikke siddet og fortalt alle piberne, for det gad jeg ikke. Men den har sådan en sort pibe og sort plade, og som sagt Modern Mint for Black Edition. Og det er også spring. Det har jeg ikke fået købt i dressurudgaven nu. Så har jeg også huden. Og den er fuld, så den kan godt passe.
Så den har jeg også huden til, og det er jeg rigtig glad for, for den er rigtig flot med den farve. Og så mit sidste, som der ikke er RBH, men ja, som der ikke er RBH, det er Katago. Og det her, det har jeg ikke fået vasket endnu. Jeg har brugt det 2 gange. Jeg har brugt det på Malengo og på Skvalle for ikke så længe siden. Jeg skal lige have vasket det, men jeg har ikke fået taget mig sammen til at gøre det endnu. Men det er derfor det er beskidt, og man kan se det tydeligt, fordi det er den her farve. Men det er det her Katago hvide med det der, jeg tror det hedder Støt brysterne mærke. Jo, det hedder det. Med den der lille lyserøde sløjfe og så sådan 2 diamanter nedenunder. Det er jeg rigtig glad for. Jeg er faktisk også rigtig glad for, ja, det er det her. Jeg er også rigtig glad for Katago. Og jeg har også huden til, og den er bare mega beskidt. Men jeg har huden til også, og der er også mærke på den lille sløjfe. Og også 2 sten på. Og mine ridebukser, de er faktisk også fra Katago, og de har også det der mærke der. De er bare sorte. Så. Men det var egentlig alt det RBH jeg har. Jeg køber stadig Rada by Horse og Katago udstyr, når jeg sådan ligesom finder noget, som jeg synes om, og sådan jeg tænker lidt, at det kunne ja. Når jeg sådan finder noget, jeg synes om. Tusind tak for, at I gad at se med, og vi ses i min næste video. Hej hej!